Hej og velkommen til introduktionsvideoen til Dansk Epilepsiforeningens nye anfaldsregistreringsapp, også kaldet Epilepsi. Det er en løsning, som integrerer alle de her papirversioner, som du indtil nu har gået med, og vi håber, du får glæde af den i fremtiden. På forsiden, som du ser her, har vi en rullebanner, som holder dig opdateret på aktuel forskning og nyheder fra Epilepsiforeningen. Men for at du kan komme i gang med at bruge denne app, skal vi grave lidt dybere i den. Og det første du gør, det er, at du trykker på menupunktet, som sidder oppe i venstre hjørne. Her har du så hele menuen for, hvad appen kan. Og for at komme rigtig i gang, skal du gå ned til det næstsidste ikon, som hedder indstillinger. Det er her, du opretter din bruger-patient-profil. Først og ikke mindst, hvis du er bruger, det vil sige forældre eller pårørende, eller at det er dig selv, som har epilepsi og holder appen på din telefon, starter du med at skrive dit brugernavn her. Og der kan du roligt bruge dit eget navn, eftersom at alle oplysninger ikke deles med andre nogen steder, men kun på din telefon. Telefonnummer kan være gavnligt. Det næste, som er ret vigtigt, det er, at du skriver navn på den, som har epilepsi, det vil sige dit barn, pårørende eller dig selv, med alle mellemnavne, sådan så vi kan identificere dig, når du senere skal generere en rapport. Og når du har gjort det, trykker du OK. Så vil vi gerne bede om en fødselsdato, ikke for at snage, men for at gøre det endnu mere unikt, så vi ikke tager fejl af dig og en anden. Og det foregår ved, at du scroller op og ned, som på en hvilken som helst anden telefon. Når du har valgt den rigtige fødselsdato, trykker du på vælge. Det næste, der er vigtigt, det er, at du får defineret din anfald. Har du ikke talt med din læge om det, vil alle anfald defineres som standardanfald, og sådan vil de også fremgå i anfaldskalenderen. Har du andre slags anfald, som du hermed vil registrere, har du mulighed for sammen med lægen at skrive et andet slags anfald, som du vil registrere. Jeg kalder den her anfald 1. Det næste, der så er, det er, at du skal have en modtager af din rapport. Du kan spørge din læge, om han har en mailadresse, som du kan sende til. Og hvis han har det, så skriver du mailadressen i modtagerfeltet. Og vi kan så skrive læge@mail.dk og trykke OK til den. For at være sikker på, at du altid sender rapport, når den kommer frem, kan du lave en kontrol ved at sende en mail til dig selv, så du også har rapporten til eget arkiv. Så er du reelt klar til at komme i gang med at bruge appen. Vi vil lige pointere her, at den mailadresse, som du har fået udleveret fra lægen, eller fra din afdeling, ikke er en mailadresse, som du normalt bare kan maile til og kommunikere. Den er kun tiltænkt de her specifikke rapporter. Lad os gå videre med at registrere anfald. Lad os gennemgå, hvordan du gør det. Først går vi ud i menuen og tilbage til forsiden. På forsiden er der to ikoner oppe i højre hjørne, som vi ikke har nævnt endnu. Det er kvikmenuer. Anfald kommer ikke altid, når man venter det, og derfor er det vigtigt, at man lige meget, hvor man er henne i epilepsi-appen, kan registrere et anfald hurtigt og nemt. Du har to ikoner. Du har en lille mand, som danser polka eller har et anfald. Her, hvis du trykker på ham, så laver du en hurtig registrering af et anfald. Og det bliver du selvfølgelig spurgt om det var en fejl, eller du mener, det var et anfald. Og hvis du mener, det var et anfald, trykker du ja. Når du har trykket ja til det,
så har du lagret et anfald. Og det anfald, det finder du ved at gå ind i menuen og ind under anfaldsregistrering, den næstøverste ikon her. Og her vil du så se, at du har et anfald med et datostempel, der hedder den 21.8.2015. Hvis du trykker på det, så kan du gå ind og beskrive dit anfald yderligere. Hvis du ikke har mere at beskrive, tiden passer og det hele, så trykker du på knappen opdater. Hvis du har nogle yderligere kommentarer til anfaldet, så kan du for eksempel skrive, at det var på arbejde. Du kan også rette i tiden, hvis du ikke lige nåede det, mens du er på arbejde, kan du på samme vilkår som før rette i datoen. Du kan rette i tiden. Og derefter kan du beskrive dit anfald, hvis det var en anden anfaldstype end standard, kan du bruge knapperne til at registrere den slags anfald, det var. Hvis der har været nogle ting, som siger, det vil jeg godt lige huske, så kommer der her en gennemgang af anfald, hvor du kan føje til. Og her er det vigtigt, at du kun føjer til, hvad du så eller oplevede, og ikke tolker på de ting, du oplevede. Det er det, vi har lærerne til at gøre. Det kan for eksempel være, at du havde sådan nogle forvarsler, og der var noget ændret opførsel. Det kan være dit barn eller din kæreste eller andet, der siger, at du ændrede dig godt nok i din opførsel. Og så kan du gå hen og slå den til og skrive, hvad det er for en ændret opførsel. Sådan er der en hel masse punkter omkring synsindtryk. Faldt du slapt eller som et bræt, alle de her ting, som kan være pillerodet, ravet du på en speciel måde, eller barnen gjorde, var du vågen ved bevidsthed, kunne du forstå, hvad der blev sagt under anfald, alt det er vigtigt for at finde den rigtige diagnose. Når du har gjort det, trykker man på opdater, og det kan man gøre på hvilket tidspunkt, når man ikke har mere at sige, så trykker man opdater, og så bliver de data, som du har føjet til, lagret under dette anfald og videregivet i den rapport, du sender. Så fremt, at du er så skarp, at du kan fange et anfald på video, er det absolut det bedste. Og derfor har vi også en kvikmenu til video, og den foregår ved, at du trykker på et lille kamera op i højre hjørne, stopper videoen på den firkantede knap dernede, og igen står der så, at der oprettes registrering af videoen under værktøjskassen anfaldsregistrering. Du går ind og siger ja, og dermed kan du se, at her kommer der et anfald, og der er et ikon for et kamera, som viser, at der er en video på. Når du trykker på den, kommer du til det samme som før. Du kan selvfølgelig slette videoen, hvis du kom til at optage faste Annas tænder i suppen i stedet for et anfald. Men så frem det er et anfald, som du mener er vigtigt for det videre forløb, så har du det liggende her, og det bliver medtaget i rapporten. Udover det kan du på lige vilkår som et almindeligt anfald gå ind og give det en titel. Dato, tid og sted er som regel det samme, eftersom videoen opdaterer det. Men ellers anfaldstype, og var der nogle ting, som man ikke kan se på videoen, så kan du føje dem til i menuen nedenunder og opdatere. Nu har vi lavet to anfald, og vi er tæt på at skulle til næste kontrol ved lægen, og derfor er det vigtigt, at de her observationer bliver sendt til den pågældende læge. Lad os generere en rapport. Hermed går du ind under anfaldsrapportering. Og der er ikke nogen anfaldsrapporter lige nu, siger den så. Det er det, vi er ved at lave. Ved siden af de to ikoner oppe i højre hjørne af kvikmenuen, har vi to stykker papir, som du trykker på. Hermed kommer de her anfald til syne, som vi lige har registreret for et øjeblik siden. Vi kan aktivere dem ved
og trykke på de små firkanter, så de bliver vinget af. Og så nede i højre hjørne kommer der så et med blå skrift, hvor der står, lav en rapport. Den trykker vi på. Og derefter så er vi så klar til at sende den rapport. Nu har jeg ikke givet den nogen titel. Det kunne man godt gøre. Det vigtigste er her, at rapporten sender patientens navn og personnummer med, så lægen ved, hvilken rapport de skal finde frem, når du kommer. Send rapport, og du beder om at verificere med e-mailen. Den bliver ikke, du kan ikke se, at den bliver modtaget. Derfor er det vigtigt, at du sætter den kopi til dig selv, når du sender. Det er jo det, vi gjorde under indstillinger. OK. Dermed beder den om at sende den med den mail, som du har. Og i mit tilfælde vil jeg sende den med e-mail. Og nu har jeg genereret min rapport til lægen. Jeg trykker på send. Det er kuverten oppe i højre hjørne med en lille pil forneden. Nu er din rapport sendt til lægen. Den bliver sendt i et rapportformat, som gør det hurtigt og nemt for lægen at få overblik over din epilepsi. Og ikke det samme, som du ser på din side her. Det vil du se under dine egne mail, hvor den kommer. Det sidste, som er vigtigt, og det er for dit eget bogholderi, det er, at alle anfald, som du registrerer, findes i din anfaldskalender. Her kan du se, hvad anfald du har haft per måned, og på lige vilkår, som du kan med de andre trykte anfaldskalender. Alt i alt en digital løsning med alle de funktioner, som du ellers ville have haft i din pingpong eller andre steder, men nu på din smartphone.